Ja, nu er vi så i gang med at sætte nogle elastikker på. Det er altså vores første lag, vi snart er ved at være færdige med. Og lige nu kan jeg sige, at det er Rasmus, der er i gang med at sætte elastikker på. Her ser vi ham. Dybt koncentreret. Fordi det skal man altså have styr på, når man laver det her. Ja, vi mangler så et par elastikker endnu. Her kan vi se. Men Rasmus knokler. Det er altså ikke så let, når man arbejder med elastikker. Her har vi så pladsen færdiglavet. I kan bare bruge nogle elastikker på den her størrelse, den her størrelse, den her størrelse, og så de her størrelser. Og så kan I holde kaffen, mens den er varm, uden at de brænder jer. Så nu vil Jose gerne synge vores motto. Hvis du vil holde kaffen varm, så put elastikker på til discount. Her, nu har vi så lavet første lag. Nu skal vi i gang med andet. Så måske kan den her passe der stadigvæk. Så derfor tager vi den lige. Mine fingre sidder fast. Okay, så skal vi lige finde ud af. Og det kræver altså meget tålmodighed. Og det har Rasmus gjort. Come on, glas! Eller elastik hedder det. Så kan du lære det. Okay, så sådan her. Her har vi så, nu har vi lavet det første lag. Nu skal vi til det andet. Og det tager vi, lad mig se, hvad for en kan vi bruge, hvad for en stor. FCK. Ja, nej, jeg har Brøndby. Discount. Nu er jeg for at starte nu, mand.